Jeg skal gennemgå opgave 1 og opgave 3. Vi starter med opgave 1, hvor at opgave 1a, der får vi at vide, at vi skal benytte tabellens data til at bestemme konstanterne a og b. Og vi har fået givet en tabel her, og vi har fået at vide, hvilken model vi skal bruge her. Og vi har fået at vide, hvad for nogle af værdierne i skemaet, der svarer til D og X. Så vi starter med at skrive alle x-værdierne op og alle y-værdierne op. Og jeg har så taget D er y, og x er selvfølgelig stadig x. Og så har jeg startet med at lave et pointplot af den. Og bagefter så har jeg lavet en potensregression, hvilket er den model, der står heroppe. Og for den potensregression, så får jeg at vide her, at y er lige med 2,1932 gange x opløftet i 0,27585. Og hvis vi går tilbage og kigger på vores model, vi skulle bruge her, så d er lige med b gange x opløftet i a, så kan vi se, at y er lige med d, og b så er 2,1932, og at a så er 0,27585, hvilket så er skrevet hernede. Og så videre til opgave B. I opgave B, der skal vi benytte modellen til at bestemme kraterdiameteren for et fald med faldhøjden på 90 cm, og til at bestemme faldhøjden af kraterdiameteren er 8,5 cm. Jeg starter med at skrive, hvad vi fik af regressionen her. Og siden vi ved, at vi skal starte med at finde kraterdiameteren, hvor faldhøjden er 90, og at faldhøjden i den tidligere opgave stod, at faldhøjden er x, så sætter vi 90 ind på x's plads og regner det ud, og det giver så, at kraterdiameteren den er 7,588. Ja, 7,59 kan man så forkorte det til. Og så den næste del af opgaven er at bestemme faldhøjden af kraterdiameteren er 8,5 cm. Og som det tidligere var givet, så var y og kraterdiameteren det samme. Så jeg sætter 8,5 på y's plads, og så isolerer jeg x, og jeg får så, at faldhøjden er 135,78 cm. Og så videre til opgave C. Så skal jeg så benytte modellen til at bestemme, hvor mange procent kraterdiameteren øges med, når faldhøjden øges med 50%. Så først så måler jeg det, hvor at faldhøjden er 100, og så får jeg det her resultat. Og så sætter jeg til, hvor faldhøjden er 50% større, hvilket så vil være 150, og får den her værdi. Og hvis vi er så at tage den her værdi, divideret med den her værdi, som set her, gange med 1000, og så minus med 1000 bagefter, så får jeg, hvor mange procent den her er større end den der. Hvilket så er 11,83%. Og videre til opgave 3. Opgave 3a, der skal jeg bestemme en ligning for den plan alfa, som indeholder tagfladerne A, B, C og D. Og til det, så har jeg så skrevet A, alle punkterne op, punkt A, B, C og D. Så har jeg så lavet retningsvektorer ud fra at starte af punktet A. Så har jeg lavet retningsvektor 1 og retningsvektor 2. Og jeg har lavet vektorerne OA, OB, OC, OD. Og det er vektorer, der starter fra origo og går ud til punktet henholdsvis A, B, C og D. Så har jeg så fundet normalvektoren til planen alfa, hvilket så vil være de to retningsvektorer krydset med hinanden, hvilket giver det her. Og så har jeg skrevet C-punktet op her igen, for at det er et punkt, som jeg ved er på planen. For så at have D hernede, som jeg så regner ud, for at kunne skrive den op på normalform. D er lige med minus A gange x0 minus B gange y0 minus C gange z0. Og så har jeg så min værdi her. A, B og C er henholdsvis første værdien, anden værdien og tredje værdien i vores normalvektorer. Og x0, y0 og z0 er første, anden og tredje værdien i vores punkt på planen. Og det er så regnet ud. Og det giver så det her tal. Så jeg har sat det til at være det. Og normalformen for en
plan er a, som er her, gange x plus y plus b gange y, hvilket heroppe kan vi se, at den går ud ved, at vi har y som 0, så jeg valgt allerede bare for korten fra starten af, så den er ikke med. Og så har vi tredje værdien i normalvektoren, hvilket er c, ganget med z, og så er det plus d. Det er så normal formen for vektoren alfa. Og b-opgaven, der får vi at vide, at tagfladen BCGH ligger i planet beta, og det er bestemt ved ligningen 1, ligningen som står her. Og b-opgaven er så, at jeg skal bestemme den stumpe vinkel mellem de to tagflader ABCD og BCGH. Og for at gøre det, så har jeg tænkt mig at bruge planen, jeg fandt i den tidligere opgave, og planen, jeg har fået givet nu, og så bruge formlen for vinklen mellem to planer. Og jeg starter med at skrive de to planer, jeg har op. Og formlen for vinklen mellem to planer er, vinklen er lig med invers cosinus eller arc cosinus til normalvektoren for det første plan, prikket med normalvektoren for det andet plan, divideret med længden af normalvektoren for det første plan, ganget længden med normalvektoren for det andet plan, hvilket her er plan alfa og beta. Og så har jeg skrevet videre med, at for at prikke de her to vektorer, så tager vi første værdien af den første vektor, og gange den sammen med første værdien af den anden vektor, plus den anden værdi i den første vektor, vi gør 0 her, ganget med anden værdien af den anden vektor, plus tredje værdien af den første vektor, ganget tredje værdien af den sidste vektor, af den tredje værdien af den anden vektor. Og så er det så divideret med længden af to vektorer gange sammen med hinanden, og formen for længden af en vektor er kvadratroden af de tre koordinater i anden, hvor det her er første koordinat i anden plus anden koordinat i anden plus tredje koordinat i anden. Og så er jeg så bare taget det videre, og jeg får vinklen til at blive 95 grader. Og siden det var den stumpe vinkel, jeg skulle finde, så er der ikke mere, jeg skal gøre her, fordi det her det er allerede den stumpe vinkel mellem dem. Og det var så opgave 1.